Jeg vil altså lige prøve noget spændende, jeg aldrig har tørt at starte en ATV. Jeg har haft traumer for det her i lang tid, så lad os prøve. Wow! Hvad skal hvis jeg klikker her? Ja. Så kører jeg så. Okay. Wow! Slukker man den bort her. Det her det er sygt! Nu, ja, jeg holder. Bare lige have mit ben hernede. Ja, det er bare ikke for hurtigt. 10 max. Du sætter benet der, og det samme bort. Ja, derude. 10 max. Ja, vi kører. Du skal bare køre. Det har du ubehageligt allerede. Ja, roligt, der sker. Jeg kan altså virkelig ikke lide det her. Ja, der kører den selv. Det er det maksimum hastighed, som vi kører